Jeg ved ikke, om du kan huske, men uh, sidste gang, der hørte vi om, hvordan Pippi holdt juletræspløndringsfest for byens børn og den lille sorte hund Pjuske. Men uh, se, det er jo ikke kun børnene, der gerne vil være med til juletræspløndringsfest i Villa Villekulla. Pippi møder fru Finkvist. Men der var en sa min sanden endnu flere, da vi var med til Pippis juletræspløndring. Ikke langt fra Villa Villekula boede der en meget sur dame, som hed Fru Finkvist. Ah, hun kunne ikke fordrage børn. Ja, de burde slet ikke være til, mente hun. Når der gik børn forbi på vejen uden for hendes hus, stak hun hovedet ud af vinduet og skælte dem ud, fordi de larmede. Og af alle børnene var Pibi Langstrømpe den værste, synes hun. Nu træffede sig sådan, at fru Finkvist gik en lille aftentur forbi Villa Villekula. Netop der var alle lavkagerne inde i snehytten spist, og Pippi løb ind i villaen for at hente tre lavkager til, som hun havde i reserve. Og der kom hun nu gående ud af døren med en lavkage i hver hånd og en på hovedet, lige i det fru Finkvist gik forbi ude på vejen. Gæt en gang, om fru Finkvist stirrede på hende. Profin Finkvist kunne jeg ikke lide Pippi Langstrømpe. Ja, hun kunne i det hele taget ikke lide børn. Men der var jo noget andet, hun kunne lide, så meget desto bedre. Og det var lavkage med flødeskum. Åh, hun var så tosset efter lavkage med flødeskum, at hun ville gøre alt, ja hvad som helst, for at få bare et lille bitte stykke. Øh, hør du der, råbte hun til Pippi, øh, hvis du beder mig rigtig pænt om det, så vil jeg gerne komme ind og være med til din juletræsplyndring. Samme formiddag havde hun råbt mod bydelige unge efter Pippi, men det havde hun vist glemt nu bare på grund af lavkagen selvfølgelig. Pippi tænkte sig lidt om. Så gjorde hun en stolt bevægelse med hovedet, så lavkagen var lige ved at ryge af, og alle børnene stod henne bag ved gavlen og stak hovedene frem for at se med. Min gode fru Finkvist, sagde Pippi høfligt, den her juletræsplyndring er tilladt for børn. Ja, det betyder så, at den er forbudt for voksne. Den er forbudt for alle voksne. Det er nemlig ikke sundt for voksne at spise lavkage og bolcher. Det bliver de bare sure og knaven af og får ondt i maven. Ja, det påstår lærerne i hvert fald, sagde Pippi. Oh, snak, sagde fru Finkvist. Jo, jo, forsikrede Pippi alvorligt. Der er en doktor i Amerika, der har fundet ud af, at voksne mennesker kun skal spise kogt, torsk og stuvede guldrødder. Måske kan de få lidt klipfiskebudding til deres fødselsdag. Ja så, sagde fru Fienqvist surt. Og hvad siger den doktor i Amerika så, at børn skal spise? så til aftensmad, is til frokost og lavkage med flødeskum til aftensmad sagde Pippi og drejede om hjørnet. Åh, bydelige unge, råbte fru Finkvist efter hende. Skulle vi ikke tage og prøve min kælkebakke nu, foreslog Pippi, da fru Finkvist var forsvundet. Pippi havde bygget en kælkebakke fra Villa Villekulas tag. Det var den højeste og stejleste bakke, børnene havde set i hele deres liv, og glat som sæbe var den. Man kunne sagtens kure ned af den uden kælk. Man måtte selvfølgelig klatre op af en stige for at komme op på taget, og det var jo lidt besværligt, men så gik det så meget desto hurtigere nedad. Og det var så sjovt, at alle børnene blev helt varme og røde i kinderne og hvide på buksebanen, og juletræet stod der og strålede så velsignet smukt i mørket. Man kunne se det endnu bedre oppe fra taget. Ja, man kunne endnu bedre se, hvor mange pakker, der hang på det. Og der gik et lille gys af forventning gennem børnenes hjerter, når de tænkte på, hvad der måtte var i de pakker. Ups, vi har jo klemt og danset som juletræet, råbte Pippi pludselig. Og så trillede børnene som ærter ned ad taget og kurrede alle sammen på en gang ud over afgrunden og havnede i snedreven nedenunder. Hej alle sammen, råbte Pippi. Kom så her og lad os høre de gode gamle sange. Nu er det sol igen og reven rask over havren lige til påske. Ej, Pippi, sådan er det slet ikke, sagde Annikas strengt. Ikke det, sagde Pippi. Har jeg glemt de gamle sange? Nå, men den her kan jeg da huske. På loftet sidder katten med sin julehat og strammer garnet med krøllet hank og fire alen mere endnu til den røde tud falder i. Den er så sjov. Altså, Pippi, hvor er du dum. Sådan er det overhovedet slet ikke, sagde Annika. Men dansen om juletræet gik godt alligevel, selvom Pippi blandede sangene øh, lidt sammen. De sang alle sammen, sangene en efter en, både nu er det jul igen og skærer, skærer havre og højt fra træets grønnet, og reven rask over isen. Og de syntes alle sammen, at det var sjovere at danse om juletræet udenfor. Næste år vil jeg også have mit juletræ ude i haven, sagde en lille pige. Og så kom det allerbedste. Pakkerne. Alle børnene fik lov til at klatre op i træet og hente en pakke. Og hvis der var nogen, der ikke turde klatre så højt, pilede han Nilsson med glæde op og hentede pakkerne ned. Åh, hvor var det spændende at åbne alle de pakker og alle de fine ting, der var i dem. Der var tog og dukker og bøger og puslespil og tanks og kraner og alt muligt. Så manglede de bare og plønder træet. Det er vel nok meget sjovere end med et juletræ, som man må klatre rundt i, når man skal plønde det, sagde Tommy, og kryb forsigtigt ud på en gren efter en sukkerkringle. Det synes jeg også, sagde Elof, og mavede sig hen til en brun kagemand. Til sidst var der ikke så meget som et bolsje tilbage på træet. Så klatrede Pippi op og pustede lysen ud. Nu blev der mørkt i Villa Villekullas have. Nej, ah, ikke rigtig mørkt. Sneen lyste hvidt, og oppe på himlen, der blinkede stjernerne. Det var på tide at gå hjem. Alle børnene havde en hel masse brunkamen og bolsjer og flag og slæb på. Hm, nu ligner I små juletræer alle sammen, sagde Pippi. Og så gav hun dem også hver sin lysestump, så de kom til at ligne juletræer endnu mere, og for at de små juletræer kunne lyse på vejen hjem. Lysene spejlede sig i deres øjne. Ja, der var præcis, som om der brændte små julelys inde i den, da de gik hen til Pippi for at sige farvel. Mange tak, Pippi, sagde Annika. Det har vel nok været sjovt. Ja, det var virkelig den bedste juletræsplyndring, jeg har været med til, sagde Tommy. Det synes jeg også, sagde Eva. Kjuske gød og sprang rundt om Pippi. Han syntes vist også, at det havde været en dejlig juletræsplyndring. Og i nat skulle han ikke træske ensomt rundt på vejene. Nej, i nat skulle han ligge ved siden af herr lille grønne dukkeseng. God nat, Pippi, sagde børnene. I fryser vel ikke, sagde Pippi. I nej, der var ingen, der frøs. De havde det alle sammen godt og varmt. Det var jo sådan et dejligt vejr. Stjerneklart, og stille, og sådan lige tilpas koldt. God juletræs plønderingsfest, hvad enten det så er inde eller ude.